så med far. Vi mødes med Tanja. Gustavs, er du klar? Hvad er det? Hvad er det? Det er fløj. Hvad bruger man sådan en til? En tøjle. Ja, og hvad hedder det så? Kan du huske det? En lue. En kl... Klemme. Klemme, ja. Hvad er det? Det er fine. Ja, det ser meget fint. Det er åbenmunden. Yeah.